Her hos Autocamp, der vil jeg gøre klar til Autocamper Show i Fredericia. Messen den bliver afholdt 12. til 14. november, hvor vi selvfølgelig deltager. Her til morgen, der har vi modtaget 3 nye modeller fra Øremobil, og dem glæder vi os rigtig meget til at kan vise frem, fordi det er faktisk Danmarks premiere. Hvis vi starter med den første, så er det en Øremobil Profila 660, som er en delintegreret vogn, og det specielle ved den, det er, at den er under 7 meter. Så det gør altså, at den er lidt nemmere at komme rundt med, men også at den har en bedre frivægt. Hvis vi prøver at gå ind og kigge. Noget af det unikke ved den her 7 meter vogn, det er, at man faktisk har fået et lille sæde herinde for døren. Og det gør jo, at man har mulighed for både at have en gæst med, men også at man har en god fodskam, når man sidder i stolen om aftenen. Vognen er indrettet med vinkelsidegruppe, masser af lys, et fint badeværelse, hvor man har det kombineret sammen med brugsrum, og så ellers også et godt køkken herovre ved siden. Vognen den er indrettet med køkken herover, hvor man har en god udvidelsesmulighed, hvis man står og laver mad. Et godt køleskab og ellers masser af skuffeplads. Så der er virkelig god plads. En god lille detalje det er også, at man har fået plads til et lille skab herovre i siden, som giver et rigtig godt overblik. I bagenden her, der har vi klassisk enkeltsengsindretning. Der er bøjleskab nedenunder og lige stand hyldeplads. Og så er selvfølgelig en rigtig god garage i bagenden. Hvis vi kigger ind bag døren her, jamen så er der et rigtig fint badeværelse, hvor man har mulighed for at tage brugsbad. Nu prøver vi at kigge på den næste. Og det er nyheden her, som er Øremobils Contour-model, bygget på Mercedes-Benz. Den er med alkohol-chassis og derfor en bred bagaksel og kører fantastisk godt. Hvis vi kigger ind i modellen her, så er modellen jo her en rigtig luksusvogn. Det er et fantastisk flot design, man har fået lavet i modellen her. Og så lige sådan med en god indretning, masser af plads, læderindtræk, dobbeltbund, vandbåren varme. Kigger vi herom, så har vi en god arbejdsplads med en Corian bordplade, som igen fremhæver kvaliteten. Og så har vi køleskab, der kan åbnes fra begge sider. Også en god lille detalje, man har fået med i vognen her. Kigger vi længere om, jamen så har vi særskilt toilet og bad på hver sin side. Brugskabinen her og toilet inde bag døren. Og så her i bagenden, der har vi enkelt senge, hvor vi har en rigtig fin opbevaringsplads. Der er blandt andet nede under sengene her, der har man en rigtig stor rum. Men man har også fået klædeskab ind i siden her. Indretningen giver selvfølgelig også en rigtig stor garage, som man har mulighed for enten at have sine cykler eller en lille scooter, hvis det er det, man ønsker. En af de helt store nyheder, det er den her Activa One 650 HS. Den har en indretning på 6,5 meter, men rummer rigtig meget. Den er med rundsidegruppe og enkeltsenge, og det er altså lidt unikt, at man har fået plads til det på 6,5 meter. Lad os prøve lige at tage et kig ind i den. Når man træder ind i vognen her, jamen så det første, man bliver mødt af, det er masser af luft. Der er et fint køkken her, og så i bagenden, der har vi altså den her unikke rundsidegruppe, som jo giver en dagligstuefornemmelse. Så er mulighed for at have 2 sikkerhedsseler, altså der er 2 seler i den her, og så har man også en opredning, så man kan faktisk være 4 personer i den. Så vi kigger ind her, så har vi badeværelset, som jo er kombineret med toilet og bad. Så der svinger man bare vasken rundt, og så har man en fin brugskabine. Det unikke ved vognen her, det er jo, at vi i en alkovevogn har fået plads til enkeltsenge. Og der har man jo lavet en god trappe her, som man kører ud. Og så har man altså god adgang op i sengen. Der er lagt stor vægt på at få noget lys ind, så det ikke føles klaustrofobisk at være her. En af fordelene ved det her koncept med, at man kan lukke af her, det er også varmeisolering. Der holder man simpelthen hele varmen inde i vognen, så der ikke går noget til spil ude i førerhuset. De 3 Danmarks nyheder, jeg lige har vist jer, de kan ses på vores messestand 1220 i Fredericia.